Er det chop kun at få 7 i hvert fag i sit standpunkt? Du går i 7. med. Ja, jo, det kan jeg godt. Det gør jeg. Jeg ved ikke, jeg går på privatskole, men jeg bare ved det. Jeg går på privatskole ikke engang. Nå, jeg ved ikke, hvorfor jeg får det i 7. Okay, bro. Altså, det var det ikke en ting. Jeg fik 0,2 i medlemning. Bro, du skal bruge medlem. Nej, jeg sidder bare og gooper rundt og kalder pigerne for min klassefærdighed. Det er det eneste, jeg gør med medlemning. Om vi er alle så for udlandet, altså. Jamen, altså, der er en af dem, ikke, som lige har taget på ferie til hendes hjemland, ikke? Altså, Bajan. Og så alle i folk i klassen, undtagen pigerne og hendes venner, ikke? Håber, at hun bliver derovre. Håber, at Morten Messerschmidt får hende til at blive derovre. Kraftedeme ikke se den perker igen. Hun har mere ego end alene. Jeg har ikke ego. Hvad sagde I i Bursø? Hvad gjorde I i Bursø? Altså i Fortnite tror jeg bare, den er det bedste. Jeg var den bedste på holdet, men det går da ikke mere. Ja. Har ego, når du er så lort til Fortnite. Hvad sagde det, bro? Det er over. Ej, bro, det skal man ikke over, bro. Det er hvem er den værste spil på holdet? Jeg går der ikke mere. Hvem var det? Hvem var egentlig den værste? Ja. Du har ikke at sige mig. Altså, ikke. Jeg er Karl. Jeg kan lade. Ja. Nej, eller er det ikke ham der bønne, men ham der får ninja-skin, ikke? Han der bruger ninja-skin, og ham der bruger bønneskinner. Men hvem er de andre? De der bønne, ham der mener bønneskinner og ninja-skin. Ja, de skulle da også fucking lort. Var det alene. Baner, altså. Jo, det er, altså. Hvad skal jeg så hedde? Skeleton. Det var en børnøs navn. Øj, jeg skrækker lige. Ser skrækker. Werner skal sidde på en elevator-stol. Search base, bro. I can bring. Hvor vil du altid bringe på den? Ja, altid bring. Right, det får vi nu. Ej, jeg bliver fucking griefed. Jeg blev griefed, Ebbe. Ja, giv mig altid bring, og så må du den fucking. Du får ikke de mærkelige. Altså, det er 500. Jeg så, der var big time i det sted. Jamen, jeg har fået. Men hvor er de mærkelige ude? Skal de skyde? Skal vi ikke bare grife dem? Skal vi ikke bare give dem? Det er legit dem, vi får, når de skal søge. Giv mig 2 minis. Tror du, det er det værd? Kan jeg ikke lige få sådan 40 chok, Ebbe? Nej, på båndsløb. På den sløb, ja. Men fuck, de er mærkelige, mand. Håber, de dør et hul. Perker. Ja, altså, ja. Hvem er du højere end den anden, hva'? Hvem er det nu, når I piker, I bliver fucking lignet? Ja, good boy. Jeg kan skyde dem lige nu, bare du ikke. Det gør det. Så fucking mærkeligt, hvorfor skal vi tage dem, altså?
legit dem, de sidder legit bare og skyder. Men så tager vi dem og 3-2 ind. 144 på en. Fuck ham. Dobbelt. Det er bare search base med siden, og så sidder bare og skyder på folk. Nu er jeg lige fucking tæt. Vi har en kæmpe base, mand. Altså. 144, den er altså lige fucking broken. Det er ikke vand at trykke i. Hvis de lige har tagget, så kan de ikke gå ind. De legit har lige tagget på noget. Og de går rundt og stadig tagget. Og så åbner de det. Gå lige ned. De sidder Vent til de tagger, og så tag dem. De er så dumme. Ja. Ja. Ja, altså. Der sidder tyskerne til, de sidder bare og tagger. Tagger lidt. Lad os se dem. Jamen, hvad lever de for at være ærlig? I er bange for os så hårdt, altså. I er faktisk bange. De er også bare så skal jeg gå ned, eller vi skal lukke i rødt næste sæson til den der? Nej, vel ikke. Gud hjælp os. Vel ikke. Ja, 40 bane. Vi bliver kidet, ikke? Kom ned. Jeg synes, vi bliver kidet, Ebbe. Ebbe, kan du komme ned til mig? Sidder. Vi skal lukke i skyde på dem nu. Så bliver det der. Bokse ovenpå til så lige. Bare kom ud her, så laver jeg peak her, et åbent peak. Jamen, de ser bare bliver tagget alle. Kom, flyv. Gå ned, flyv. Jeg blev... Oh, shit. Jeg blev tagget. Jeg crackede det. Jeg er nødt til at poppe... Poppe sletteren. Ja, bare poppe slet med. Oh my god, det er grief. Nu er noget tal. Jeg kan bare lige. Nu er de grief. Jeg har nogle gode, der er ude til dig. Hvorfor stop ved siden af os, Smith? Hvad laver de? Vi bliver nødt til at fight dem. Altså for at være ærlig, hvad laver de? Legit. Ja, du bliver nødt til at fight dem, Smith, altså. Ja, det er det, jeg gør. Hvor er de retards? Kom 3, 2... Nej. Kom, jeg laver space. Ja, kom. Jeg har lige brugt hjælp. Ja, de er fully fighters. Hjælp. De er fucking fully fighters. Kom, slip mig bare. Kan du holde? Nej, jeg kan ikke. Oh my god, du er så røv. 60 point. Nice. Chill. Ikke sikkert. Bare bliv med fight sådan her. I kan bare blive med fight, altså. Du kan godt med at de er mærkelige. Vi har lige brugt alt. Jeg lavede peak her. Nice, vi pullede. Kan vi ikke bare spraye deres kone, bro? Ja. Ebbe. Jeg kan også pre-edit dem, hvis det er. Ja, chill. Jeg ser. Bare bliv ved, bro. Jeg kigger på et peak her, kom her. Mærkeligt. Kom bagud. Altså med. Ja, med dig. Det var vi skumt. Vi tager den her klub. Nice. Jeg er fuldt med dig. Det er det, vi gør hernede. Jeg tror, de er rotated. Nej. De er der. Bare et læge opad. Hvordan pullede vi igen, bro? Skiller løb igen på match. Hvis vi faktisk ikke var blevet fightet af dem, ville vi faktisk...
Nej. Kom bagud, kom bagud, kom bagud, kom bagud, kom bagud, kom bagud. Bodyblock lidt. De sidder dernede. Og klar, 3, 2, 1. 2, 1. 19. 28, 25. 19. Ja. Jeg kan gå for et pre, hvis det er. Ja, fint. Nej, vi skulle jo give pre den der. Og vi har en tab. Ej, det er jo fucking perfekt det her. Legit. Hvor meget metal har du ekstra? 0. Efter den her fight. Så du har... Men kom, vi kigger bagud. Kom meget, kom meget, kom meget. 100, Nice, no! 100 på min arm. Oh! Tag alt! Stop dis. Bare begynd at heal op, bare begynd at heal op, heal op. Kom. Vi bliver lukket på. Bare begynd at heal op. Kan ikke bare blive det? Til mine fix, bare heal op, kom. Oh my god. Der er fucking meget her. Vi har sådan en trap hernede. Ja. Jeg har 2 slurps. Jeg har 2 slurps, 3 bigs. Der er en big her, den popper. Har du fik en kæmpe metal? Ja, nej, jeg har 430. Ja, bare lige fedt. Her, jeg skal løbe bag dig. Jeg fik det. Ja, men jeg vil bare lige kæmpe dig. Og klar, kig den her væk. Er du klar? 2 spinner. 3, 2, 1. Du kunne måske også slutte 1 i stedet for 3. Jeg er bare ud og flyve. Ja, men ikke. Jeg har ramt ting. Ja, det gør jeg. Så kan bare løbe. Bare, vi mødes et eller andet sted. Bare. Ja, han er bedst, nej, Jelly. Jamen, jeg har hike. Ja, jeg kan komme på dig, jeg kan prøve at komme på dig. Det er ikke min kone, der. Nej, til der er en hike. Kan du så komme på mig, bro? Men hvorfor går du ned, når vi sidder på sådan et godt liv? Ja, men Ebbe, jeg var ikke med Hvorfor dig. bliver du ved med at gå ned? Bare gå op. Ebbe, fuck, jeg kunne ikke komme Ja, op, Ebbe. fordi du sidder på sådan et produkt lige igen. Fuck, det er for hejt, når de bliver, når de chopper. De chopper bare helvede. Nej, ikke nogen, der chopper. Jeg skal lige have sådan lige lukke døren. Ebbe, du skal ind i zonen. Ebbe, du skal ind i zonen. Det er ikke sådan... Jeg skal bare komme med mig. Jeg følger med. Creeper til. Shit. No, hello. Nice, Ebbe. Der er ikke Vores gamle box. Han er egentlig bit. Nice. Og så er der 3, dobbelt smadret der 3. Og så tager vi jer videre. Hold ved, Ebbe. Kom. En mere box. Nice. Så laver vi box web. Lige bag dig. Finish. Lige bag dig, Ebbe. Jeg har det, jeg er finish. Kom med mig. Nice. Jeg har mythic pump, Ebbe, by the way. Ja, det ved jeg godt. Nej, jeg døde. Oh my god, der er chokker der. Du er, top 8 på nu, ikke? Nice. Nu har jeg kigget på smart som du stack. Du har, 15 pels, by the way. Ej, 8. plads, sådan. Der sidder bare i kode, så det er bare kode. Jeg skulle ikke komme op på dig, men det var folk, der skulle på. De
fint nok godt, den Ja, passer du ikke kan fucking ikke sådan at stemt. flyve op på mig, der havde height. Og... Ja, det er også fint. Du skal bare følge efter mig, Mikkel. Du skal ikke sidde på din egen vej for at blive zonen. Så får du ingen udskiftning her igen, hvis du ikke vil følge efter mig. Jeg er om 4 minutter igen. Så... Ja, mørke har ego. Mørke er ikke... Jeg har ikke engang tænkt på mørke i snart 2 uger, tror jeg. 2 uger. Jeg sidder og spiller med andre. Hele tiden. Ja. Hvad? Ja. Jeg har tænkt mig at fight den height. Noble. Han er selvforbordet lidt. Det var lidt dumt. Jeg svæver han lige på mig, og så reporter ham, og så bliver jeg bandet. Fordi jeg dræbte ham. Ja. Så. Den rullede vi, tror jeg.
Anden hold. Jeg trykker på den. Jeg vil give bare lidt. Sådan der. Jeg svæver en coaster. Jeg glemmer at sætte coastbox i en games. Du har blevet coastet 60 gange. Det gjorde du. Jeg var nødt til at redde det ud. Det er ikke, hvis du bare putter den kun i din boks, tror jeg, du kan godt blive gået vundet gamet. Jeg har legit skaffet os en mythic pump. Det kunne one-pop alle. Ja, det kan jeg kun komme først. Ja. Baidu,